Her har vi et resultat. Resultatet det er 16. Det her resultat det er kommet, fordi jeg har brugt de her fire firtaller. Men nu er spørgsmålet, hvordan har jeg brugt dem? Og for at finde ud af det, så skal jeg finde ud af, hvad skal der stå imellem? Hvilke tegn har jeg brugt for, at de her fire firtaller giver 16? Og så må jeg jo prøve mig frem. For eksempel, så kan jeg sige, hvis jeg nu tager 4 og lægger sammen med 4, altså 4 plus 4, det er 8. Og herover der har jeg også to firetaller. Der kan jeg jo også skrive 4 plus 4, det er 8. Og så kan jeg vide, hvad der skal stå her. Jamen, jeg har jo to 8-taller, og jeg skal have 16. Så hvis jeg siger 8 plus 8, så giver det 16, så det er altså et plus, der skal stå her. 4 plus 4 plus 4 plus 4 er nemlig lige med 16. Vi kan prøve at se, om man også kan få resultatet 8 ved at bruge 4 firtaller. Og kan jeg vide, hvad jeg skal gøre ved dem, for at jeg kan få resultatet 8? Jeg må prøve. Jeg kan i hvert fald sige, hvis nu jeg tager de to første firetaller og plusser dem, så har jeg jo 8. Men hvad skal jeg så bruge de andre firetaller til? Ja, ikke rigtig noget. Så det må jeg jo på en eller anden måde skrive. Hvis nu jeg siger 4 minus 4, det giver jo 0. Og jeg så siger 8 plus 0, ja det giver jo 8. Så skal der bare være plus herinde imellem. 4 plus 4, det giver 8. 4 minus 4, det giver 0. Og 8 plus 0, ja, det er også 8. Man kan også gøre det anderledes. Man kan sige 4 plus 4 plus 4, det er 12. Altså 4 plus 4 plus 4, det er 12. Minus 4, ja, det giver også 8. Så det er jo sådan lidt forskelligt, hvordan man regner det ud. Men under alle omstændigheder, så giver det 8, hvis jeg har plus, plus og minus. Vi prøver lige en til. Jeg skriver 9. Kan vide, om jeg kan få resultatet 9 ved at bruge 4 firtaller. Jeg kunne for eksempel sige 4 delt med 4. 4 delt med 4, det er 1. Og så kunne jeg sige 4 plus 4. 4 plus 4, det er 8. Og 8 plus 1, det er lige med 9. Så altså, hvis der kommer til at stå plus her, så passer det. 4 delt med 4 plus 4 plus 4, det er 9.